Jeg tror, jeg er inde på det nu. Der står noget her. Hvad fanden var det nu, det var? Nå, rækkefølge. Mary nummer 2, John Magrete nummer 1, og Prins Henrik nummer 3. Ja, så han rykker en hel plads op. Det må være godt nok på ham. Nej, hvad står der? Nå, næst sjovest. Bent nummer 2, Christian Eriksen nummer 1. Det kører sådan helt opad. Det var om hans mor har klippet det. Og så, hvad hedder han, Simon Kjær, nummer 3. Han ligner en kæmpe. Danmarks næst sjoveste menneske. Det er Kasper Christensen. 2 eller 3.